Så er det snart Halloween. Ja, det er så. Skal vi pynte en Halloween-kage? Ja, lad os gøre det. Og vi vil overtrække en kage med fondant. Ja. Birgitte, der er nogle ting, som gør det nemmere, når man arbejder med fondant. Ja, helt klart. Silikonmåtte, det første jeg vil nævne, fordi den er bare rigtig, rigtig god. Og det gør, når man ruller ud med denne her, bandit her, rullepinden i plastik, så hænger fondanten ikke fast. Helt uundværlig. Og en smoother. Hvad bruger man den til? Det er, når man har puttet sin fondant på kagen, så glatter man med denne her. Det er for at få en pæn ensartet flade på kagen. Glat og jævn. Og når vi snakker om fondant, så er det jo vores Satin Ice fondant, som er helt fantastisk. Dels at arbejde med, men også at spise, fordi den smager rigtig godt. Ja, det gør den. Og det, der er vigtigt med Satin Ice fondant, det er, at man skal ælte den rigtig godt igennem, inden at man begynder at rulle den ud. Så lad os prøve det. Ja, lad os gøre det. Og når man har æltet sin fondant og synes, at den virker godt gennem æltet, så ælter man lige lidt mere, så man er sikker på, at den har fået nok, ikke? Så lige lidt ekstra. Og så tager man sin rullepind, og man starter lige med sådan et par gange og få den rullet i form, kan man sige. Nu er det en rund kage, vi skal have overtrukket, og derfor så forsøger jeg at bevare den runde form af fondanten. Ja, faktisk jo mere man ruller med rullepinden, jo mere glat og sådan en silkeblød overflade får fondanten faktisk. Okay, den kommer her. Tak for det. Whoopty. Så tager vi vores fondant og lægger den henover. Så gælder det jo om, at man løfter fondanten for ligesom at få den til ikke at lave folder. Så løfter man ligesom, mens man bruger. Endelig ikke, pas på, at man ikke sætter neglene ind. Man ligesom kører med sine håndflader rundt. Jeg vil sige, med Satin Ice, skulle man få lavet en fold, så er det faktisk relativt nemt at rette ud igen. Den er så smidig og fleksibel, så det kan godt lade sig gøre at rette, hvis man kommer til at det der er med, når man får æltet den godt igennem, ikke? Så bliver den så elastisk, at man rent faktisk kan gøre meget med den. Ja. Så tager man jo bare, hvad man har. Nu har jeg bare en almindelig kniv her. Og så skærer man bare hele vejen rundt. Så tager man simpelthen bare denne her. Og så skal vi lige have noget på den store kage, som ligesom gør, at de to de hænger sammen. Der kan man jo, Ja, man kan faktisk også bare tage lidt vand. Det kan man godt. Nu har vi lavet en glasur her, så kan vi jo bare det er lidt icing. Så er det noget med lige forsigtigt at tippe den op. Og så ned på. Og igen, man skal ikke fokusere så meget på, hvordan denne her ser ud, fordi den bliver dekoreret nu. Vi kommer til at hæfte en masse ting på den her kage nu. Så. Så skal vi jo have pyntet vores kage. De små plunger cutters, som er nogle stempeludstikker, som man bruger, det er ligesom når man skal stikke småkager ud. Man stikker sin figur ud i fondanten. Sørg for, at den har sluppet hele vejen rundt. Så trykker man stemplet i bund og slipper. Og så kan man lige så forsigtigt skubbe sin figur ud. Præcis. Den kan man så montere med lidt vand og en lille pensel. Og det er bare ganske lidt vand, man bruger til det, ikke? Jo, meget lidt. Det her er noget, hvor alle kan være med. Det er for dem, der ikke har prøvet så meget, eller slet ikke har prøvet noget, og for børnene. Og det er simpelthen super hurtigt, super nemt. Og super sjovt. Hvad har vi så? Så har vi små græskar her. Som også er lidt fine, og dem kan man bare sådan set pynte med rundt i kanten, hvis man synes, man kan også. Jamen så tror jeg lige, at jeg vil sprøjte en kant færdig med en royal icing, jeg har lavet til det. Så. Nu. Det var hurtigt der. Bare ikke for hurtigt. Så skal han stå her og bryde toppen af sin Halloween-kage.
Men nu er der faktisk Halloween-kage. Ja. Glædelig Halloween. Ja, glædelig Halloween.